faktisk nogle praktiske informationer ser. Det er, at der bliver ikke noget had i mit show i aften. Slet ikke. Heller ikke, hvis jeg kommer til at sige, at jeg ikke kan lide den rakle. Og det var faktisk. Så det er bare noget at finde på. Der er overhovedet ikke noget personligt i morgen. Det er ikke det. Selv hvis jeg igen fremhæver det faktum, at jeg ikke på nogen måde kan drage den fede skade, den rakle. Stadigvæk bare gået. Selv hvis jeg tredje gang så meget insisterende fastholder, at jeg på ingen måde kan bedrage den store, fede, selvfede racistiske støjde, den rakle. Og se, hvis det kommer op med en dækkesaks, og bruge en blodfuld bugtlighedstræner, og så lige med hans indre organer, og skal han så ud så mange fucking stykker, indtil bliver proteintrækker bag, og siger, så stopper du. Det er kun på sjov. Hvis jeg skulle komme til at kalde en Marie for en rutine, om det låter ud af fremme sikkert, så er det midlertidigt god nok, så kan vi bare. Men altså intet af det show, som vi gør fast. Ja, jeg har tænkt mig, at Aarhus er nu skal jeg lige sætte den her lidt. Så vi er helt uden smøg. Uden smøg. Kakaomælk. Tak. Er det meningen? Ja. Okay. Jeg har tænkt mig, at jeg skulle jonglere til fred, eller en lille smule cirkus. Så kører vi. Jeg er blevet rigtig god til det. Det er første gang, jeg skal på det i dag. Så kører vi. Vi dropper det simpelthen. Det er det vigtige her. Okay, nyt nummer. Okay. Så tager vi lige her. Okay. Så tager vi den her, okay. Hvor mange har set det nummer, hvor der er en tryllekunstner, der tager sådan et stykke en klud her, og så tager han en knytnævn, og så knytter nævn, og så væk. Hvor mange kender det? Okay, skal jeg lave. Nej, de dropper simpelthen. De dropper simpelthen det der cirkus. Det er sgu for tid. Nu har vi snakket om det der med at gøre had med andre, det er ikke så fint. Det har jeg gjort på gange. Jeg gjorde engang det med en handicap, det skulle jeg ikke have gjort. Jeg gik på handicaptoilettet, og så da jeg kom ud igen, skulle jeg lige mærke, var han også handicap, det var han vist ikke. Så jeg kom ud af handicaptoilettet, så sidder han i sin rullestol. Så, hvad nu? Du ligner handicappet. Hvad du gør, hvis du kommer med en handicaptoilettet, du tager ind, hvad? Så er jeg ikke leder endnu. Altså, og så begynder jeg at spille hinanden til hele tiden, og så fortsætter jeg sådan i flere timer og sådan noget, og så kommer han, en handicappet, der sidder i rullestol, han kan jo ikke spille en til. Det er kun mig, der kan det. Så sidst det var så tavs stille, sidst der, så spurgte han så, er du født i det så? Ja, det er fantastisk. Nu vil vi snakke om at bruge det forkert toilet. Det er det, jeg har fået et par gange. Jeg kan gerne få et pigetoilet i Kastrup Lufthavn. Og der skulle jeg sindssygt meget skide, og da jeg så kom ind på pigetoilettet, og står jeg og klubber. Hvad laver du? Du ligner ikke lige. Jeg ser ingen bryst af dig. Nej, tak, så lige med. Hvorfor vil I ikke have noget andet? Jamen, ikke sidst på rette, hvor jeg tager først. Ja, det er rigtigt, okay. Men det gør jeg hos også. Tænk mig det, jeg gør. Men så, jeg står som sagt på det her pizzalet i Kastrup Lufthavn, og så da jeg kommer, da jeg står og vasker hænder, så kommer der sådan en ældre socialt handicappet svensk dame ind og visker mig i øret. Jeg er ikke født, jeg kan Den skal jeg lige have igen. De finder ud af, at jeg er gået forkert. Okay, skal du udsætte lufthavn på sit. Så der velkommen til Jotunheim. Ingen rynkede, rumpenæsseagtige snusmaskende, træskodansende, violinspillende, harpekørte drikkende, træhæt eksporterende, arbejde elskende, spærgårdsbadende, kødbolle, jonglerende og bagsættet knækbrødsknægte af en super flakke dødsvold af en fucking Britney Spears-fan. Jeg hader folk, der ikke bøvser om det. Det gør jeg. Så er der også nogle nyser. Altså folk, de nyser ikke altid, de er altid skjule det.
Et nys, det skal ud af kroppen. Der skal lyd på. Der skal fart på. Et nys bør siges. Et nys, det kommer tilbage. Det skal ikke sluge. Et nys bør ikke siges. Men endnu en anden nyhed, der lyder som en rumpistol, hvis jeg vil sige. Det er som en folk, der prøver, så ikke gør det ordentligt. Vi sidder med i en samtale, så nogensinde tænker over. Så kom dog med det, mand! Nå, men den egentlige grund til, at jeg er her i dag, det er, at jeg har en lille opfindelse med. Det er en jeg kalder den for en anti-mobbepille. Det er simpelthen, hvis der er en stor og grim mobber, som kommer hen for at mobbe mig, så spørger jeg lige, hey, vil du lige spise den her ven? Så jeg skal simpelthen bruge en frivillig på publikum. Ja. Det er som hun er. Nej, kom her. Okay. Vi ser sådan her. Ja. Hvad hedder du så? Jeg hedder... Okay, sexy. Nu leger vi så, at du skal hen og mobbe mig. Og så er det meningen, at du skal spise den her pille her. Så skal du nok til løjer. Så kommer du ikke til at få noget med. Så kommer han til at mobbe mig. Ej, hvor er du dum, og... Hov, kammerat. Inden du kommer på godt i gang, så snupper vi den her bil. Du skal bare vente et ganske kort øjeblik. Se, sådan. Nu har han faldet i en dyb søvn. Hun mobber slet ikke mere. Og skulle han så gå ind og vågne, så giver han bare en soveryg mig en anden smobbe til mere. Er det ikke smart? Nej, men jeg har jo været med i en del shows før, og det er meget sjovt. Det er en griner, det må jeg sige. Men jeg kan godt tænke mig at være med i en film, også i hovedet på det. Jeg har ikke blevet valgt til nogen hovedrolle i en film, og jeg fatter det ikke. Altså, det er godt, man måske være lidt svært at finde en hovedrolle til mig, fordi altså, det er jo ikke sådan, at det er neutralt valgt sådan en sponsortype, altså. Det er kendt, ikke? Altså, hver gang jeg kommer ind i et bar, så vil jeg komme til at blive småfuld, og så er han faktisk lige. Nå, det er sådan en lille frækker som dig, hva'? Skrid. Det var sgu godt noget specielt navn, det er godt for. Det er sådan, at jeg er hemmelig agent, ikke? Ja, det er jo sådan set ikke, for nu er jeg lige fortalt dig det. Nu er faktisk en nødseslå dig ihjel. Jeg tror, der kommer en klavsel en kuglepen her. Det kan godt være, at ikke lige nogen er en almindelig kuglepen. Men hvis vi kigger op i toppen, der sidder sådan en sender på, så det skal hvis der er en fantastikkop, der er tænkt sig at stjæle min bil, så skal jeg lige trykke på den knap her, så springer den hele i luften. Nej, det er jo færdigt, man tror du på mig. Okay, kan du se min bil derovre? Nej, ikke den. Den bag sportsvognen. Ja, den trailer. Lige præcis. Så leger der en bandikop, at der er ting, så har stjælet min bil, og så bang! Der sprang lige i luften. Hvad kan jeg køre med dig hjemme nu? Nej, men så det jeg laver med rigtig valg til sådan nogle hovedroller i nogle film eller sådan noget, der er jeg gået og se Piger Sport. Jeg elsker at se Piger Sport. Det er simpelthen det mest griner i hele verden. Piger Sport, lige mig. Men der er så en sport, de ikke kan finde ud af at dyrke. Det er badminton. Badminton plus piger er lige med Ragnarok. Simpelthen. Piger kan ikke finde ud af at spille. Der var en gang, hvor jeg se den i badminton. Sådan her. Okay, nu sagde jeg, skat. Nu skal jeg snart sære dig. Nej, det er pitcheren, du skal kigge på. Det er nogle strenge, der er spillet frem og tilbage i en rund cirkel. Så kan du så skyde den op, og så flyver bolden frem og tilbage. Men så er det, når enden i spillet, så kommer det så på et tidspunkt. Gud, se, skat. En Gucci-taske, som jeg altid ønsker mig. Nej, Jolly-Gud. Det er jo blandt de nyeste år. Gud, ja, det er det også. Og når han begyndte at gå med en Gucci-taske. Spurgte hen og dræber ham og tager Gucci-tasken med hjem. Og så fik de glade. Men så kommer der til en af Flemmings venners næste dag og spørger, hvor er Flemming hen? Ja, Flemming døde i går. Ej, pis, mand. Jeg kan godt ikke gå med til hans fest. Godt, det er rent, det er standen. Nu er det hans prøvevarme, mand. Ej, nu er jeg godt at spørge, Jonas, hvad skal jeg spise i aften? Jeg skal
ligeglad. Er du ligeglad, så vil du aldrig være glad. Hvis du er ligeglad, så vil du aldrig glad. Du er ligeglad, så vil du aldrig... Jo, når du lukker røven, så er jeg glad. Ja. Godnat. Er det min tur? Sådan.